Goddag kære Flix-seere og velkommen til Gæt et sted. Denne gang er det ikke et slot eller en bygning, I skal gætte. Det er en hel by. Og jeg kan da hjælpe så meget at sige, at det er ikke i Danmark. Byen her kom for alvor på verdenskortet i omkring år 1900. Det var fordi, at byen her var det første sted, hvor det var tilladt mænd og kvinder at bade sammen. Dette rædselsfulde, syndige optrin kunne man så betragte på stranden, og vi har faktisk nogle optagelser fra dengang og lægge mærke til, at der faktisk næsten står flere mennesker inde på stranden og kigger på dem, der bader, end der rent faktisk er folk, der bader. Det har været datidens svar på sexmesse i Forum. Herlige gamle optagelser. Personligt bliver jeg i hvert fald lidt erotisk opstemt. Der er ikke noget som en helulden badedragt, og rygtet bredte sig også. Det var sådan, at flere kendte notabiliteter tog til stedet her, blandt andet kejser Wilhelm II, og han var ikke den eneste berliner, der fandt stedet. Faktisk så var det sådan, at der blev åbnet en jernbanelinje fra Berlin og direkte herop, sådan at Europas notabiliteter kunne komme ud og prøve det her løslevende at bade sammen. Byen er meget smuk, omkring 1000 indbyggere, er stadigvæk sådan en lidt søvnig badeby, er meget populær blandt sejlerfolket og ikke mindst blandt dykkere. Det er nok på grund af et meget nærliggende naturreservat, rent faktisk Nordeuropas største vandreservat. Men du skal se, om du kan gætte byen her, altså ikke reservatet i nærheden, men byen og byens navn.